Så er vi ligesom her. Sofia, vil du putte pølserne i, eller skal jeg? Jeg kan godt. Okay. Bare husk at gøre det stille og roligt, så det ikke sprøjter. Jeg tager det en af gangen. Ja, det må du bare. Hvor er du sød. Skal jeg bare give slip? Ja. Mm. Er det lige meget, hvor jeg gør det? Ja, det er lige meget. Jeg rører mig lige ved rundt. Nå, ja, det kan jeg til. Jeg lægger dem bare. Skal jeg bare tage dem alle sammen? Ja. Så kan jeg lige så gøre bare sådan der. Men du kan også bare hælde dem i. Det plejer jeg at gøre, men bare sådan tæt på, så det ikke sprøjter op. Sådan der. Ja, sådan der. Præcis. Jeg synes, vi har gjort det godt, Sofie. Jeg synes også, har gjort det rigtig godt. Og vi har prøvet at få den pølle med spaghetti ind i, fordi det er der, vi så på TikTok. Sofie vil så gerne prøve. Inden vi putter spaghetti ind i over, så har hun lavet en pølse med... Tror du ikke, det er værd det, Sofie? Jo. Så det vil Sofie lige prøve at lave. Ej, der ligger den her. Tror du, den er færdig? Ja. Det ser lidt stiv ud, de pølser der, men... Ja. Sådan. Så, nu skal vi have... Så kan den lige køle af, så kan Sofie prøve den. Og nu skal vi have sat noget pasta over. Velkommen til den her video. Så er pigerne kommet på weekend. Malle og Pia. Hej piger. Hej. Hvor I hygger. Og så er der kommet snacks. Ej, hvor er det hyggeligt. Det var virkelig hyggeligt, at I ville komme på weekend. Så nu skal vi bare have en dejlig, afslappende, hyggelig weekend med alt muligt lækkert, ikke også? Er Sofie og jeg i gang med at lave mad? Ja. Sofie, hun vil rigtig gerne hjælpe, og vi skal have... Hvis I kender mig derude, så elsker jeg bacon. Ja, Sofie elsker bacon. Og vi skal have spaghetti med... Kødsov. Og Sofie er så sød, hun vil så gerne hjælpe, så nu... Så Sofie kommer til at lave spaghetti med kødsov. Ja. Det bliver lækkert, hva'? Det første er sikkert lager, når jeg skal hjem på et skab, det er sikkert at lave bacon. Ja, du elsker bacon. Det går så godt med Sofia og min kødsovs, ikke Sofia? Ja. Hej Lars, er du kommet op til Sofia? Hej Lars. Ja, så skal vi have den der dolmio i. Nu? Ja, så kan du bare hælde i. Sådan der. Og så skal vi også have lidt fløde i. Så er vi ligesom her. Sofia, vil du putte pølserne i, eller skal jeg? Jeg kan godt. Okay. Bare husk at gøre det stille og roligt, så det ikke sprøjter. Jeg tager det en af gangen. Ja, det må du bare. Hvor er du sød. Skal jeg bare give slip? Ja. Mm. Er det lige meget, hvor jeg gør det? Ja, det er lige meget. Jeg rører mig lige ved rundt. Nå, ja, det kan jeg til. Jeg lægger dem bare. Skal jeg bare tage dem alle sammen? Ja. Så kan jeg lige så gøre bare sådan der. Men du kan også bare hælde dem i. Det plejer jeg at gøre, men bare sådan tæt på, så det ikke sprøjter op. Sådan der? Ja, sådan der. Præcis. Jeg synes, vi har gjort det godt, Sofie. Jeg synes også, du har gjort det rigtig godt. Og vi har prøvet at få den pølle med spaghetti ind i, fordi det er, når vi så på TikTok. Sofie vil så gerne prøve. Inden vi putter spaghetti ind i over, så har hun lavet en pølse med... Med spaghetti. Tror du ikke, det er værd at være der, Sofie? Jo. Så det vil Sofie lige prøve at lave. Ej, der ligger den her. Tror du, den er færdig? Ja. Det ser lidt stiv ud, de pølser der, men... Ja. Sådan. Så, nu skal vi have... Så kan den lige køle af, så kan Sofie prøve den. Og nu skal vi have sat noget pasta over. Så er der mad. Og det ser da virkelig, virkelig lækkert ud, hva? Det synes jeg altså, det gør. Så. Tak. Og Sofie, du vil hellere have rød sodavand? Ja, jeg kan ikke give den til far. Ej, hvor er det lækkert. Skal jeg give jer noget? Mm, du må være sammen med Sofie. Okay. Åh, er det lækkert? Ja. Har I puttet ost på? Ja, vi har puttet masser af ost på. Ja, var det ikke? Og så har I rørt rundt? Ja.
ser altså også bare lækkert ud. Jeg synes, vi har spildt lidt her på bordet, men det er nok mig, der jeg har givet jer. Det har ikke gået så godt. Ej, det er ud over det hele. Nå. Men hvor er det hyggeligt, I vil komme i weekenden. Mm. Hvad, Pia? Ja. Hvad har jeg glædet jer mest til? At se mig? Mm. Nå, du. Åh, hvor er det. Også Brian? Var det ikke mig, I ville se? Jeg tror, de synes, du er flink, skat. Har jeg også lavet, Malle, har du glædet dig lidt til at se Brian? Nej. Sofia? Holly? Holly bor med sin far. Det ved jeg. Og så skal vi jo også have dessert i dag. Jeg har købt både en islagkage til i dag, og en islagkage til i morgen, og jeg har købt med skildpadde eller guldkaramel. Så kan I selv beslutte. Guldkaramel. Altså, skal det være guldkaramelen i dag? Altså, mener du guldbær? Altså guldkaramel. Jeg ved ikke, hvad du mener. Vil du være en guldkaramel? Hvor er du dejlig, skat. Nå, mit kamera gik desværre ud, da vi sad og spiste, men vi hyggede os så meget under maden. Ikke også, Malle? Var det god mad? Ja. Ja, det er jeg glad for. Og hvad er det, I lige har leget? Det var sådan noget stopdans. Ja, hvem vandt egentlig? Pelle. Hvad der? Nej, sgu da. Den anden Pelle. Brian? Nej, den anden Pelle. Sofia? Ja. Der er mange. Det er så sjovt, skat. Hvad laver I, skat? Vi leger. Nej, hvad? Nå, hvor hyggeligt. Hvad var I, Pia? Jeg skal ligge her, og Malle skal ligge der. Malle skal ligge her nu, okay. Og jeg skal ligge her, og Sofia ligger der. Og vi spiser sådan en snack. Ligger du og spiser snack, Sofia? Og jeg skal gerne finde et lag til Malle. Vi skal også have fundet et lag til Malle. Malle sover på gulvet på en madras. Men jeg tænkte faktisk på noget, og det var, om vi skulle... afslutte den her video. Og så lave en ny video lidt senere, hvor vi spiser dessert, og I får det slik, jeg har blandet til jer. Og... jeg sveder lidt. Ja. Hvad vil sige tak, for... og tak fordi du hjalp mig med at lave mad, Sofia. Jeg du er så sød, du er. Vil du sige... Hej, tak fordi I så med. Husk at abonnere og subscribe. Hej, hej.